Social- og Boligstyrelsen har udviklet en række informationsmaterialer om EPD'er på byggevarer. I denne film får du en kort introduktion til materialerne, hvordan de er opbygget og hvor du kan finde dem. Informationsmaterialerne er bygget op omkring 8 videnspakker. Hver videnspakke behandler et specifikt emne om EPD'er og indeholder en FAQ, som besvarer de hyppigst stillede spørgsmål, en eller flere animationsfilm, som adresserer de vigtigste pointer, en slidepakke, som kan downloades, og en eller flere artikler, som dykker ned i videnspakkens vigtigste pointer. De 8 videnspakker henvender sig til forskellige målgrupper. 6 af dem henvender sig særligt til byggevareproducenter. Den første er meget grundlæggende og handler om, hvad en EPD er og hvad den kan. Pakke 2 handler om de forskellige typer af EPD'er. Pakke 3 handler om udarbejdelsesprocessen og hvilke data, der her er vigtige. Pakke 4 redegør for de forskellige aktører og hvad deres roller er. Pakke 5 handler om gevinsterne ved en EPD og hvordan man udnytter den bedst, når den er udviklet. Og så er der udviklet en pakke særligt til startups, som skal have en EPD på et helt nyt produkt. Til byggerådgiverne er der lavet en samlet videnspakke, som blandt andet forklarer, hvordan man læser en EPD. Og så har vi i videnspakke 8 samlet de mest relevante informationer til entreprenører, håndværkere og installatører. Du finder informationsmaterialerne om EPD'er på Social- og Boligstyrelsens hjemmeside sbst.dk. På forsiden vælger du temaet byggeri, og derefter undersiden alt om EPD'er. Herfra kan du finde alle materialerne, som du kan vælge at tilgå på 3 forskellige måder. Du kan vælge at dykke ned i de forskellige videnspakker. Ønsker du for eksempel at vide mere om, hvilke typer af EPD'er der findes, kan du med fordel dykke ned i videnspakke 2, som stiller skarp på netop det, og altså indeholder både en FAQ, en animationsfilm, en slidepakke og en artikel om emnet. Du kan også vælge at tilgå materialerne baseret på deres format. Det vil sige, leder du efter en god forklarende video, kan du gå ind under videomateriale og finde de forskellige animationsfilm, casevideoer og webinarer, som er udviklet. Er du på jagt efter ny viden i et tilgængeligt format, kan du gå ind og finde alle artiklerne om emnet under artikler. Og leder du efter mere faktabaseret information, kan du klikke dig ind til FAQ'erne. Mangler du nogle slides til en præsentation, kan du gå ind under slidepakker og få et overblik. Og sidst men ikke mindst er der oprettet såkaldte aktørsider, hvor vi har sorteret indholdet baseret på hvem det henvender sig til. Og går du for eksempel ind under producenter, får du vist alt materialet, der er udviklet specifikt til den aktørtype.